Nej, jeg kørte bare den vej, så vendte jeg. Ja. Men der er også en, der er god til at lave plov her. Her der er en, der bare får en tur op til farmen. Ja. Men du skal ned foran, kan du ikke? Jo, nu kører vi bare lidt. Det skulle bare lige. Hej Tobias. Øj, du kan dreje rundt. Det er lidt for vildt, det der. Det er for vildt. Ej, hvor er det flot, mand. Sejt, Tobias. Op med hænderne, Tobias. Op med hænderne. Op med armene. Hey! Hey!